Altså vi ser ret mange børn med vandvandsforstyrrelser og utæthed for urin her på børneafdelingen. Omkring skolestart som regel, der får vi dem henvist, fordi at de har problemer med at holde på deres urin. Og det vi møder, det er jo børn, der ikke kan styre deres blære. Så de tisser simpelthen i bukserne. Nogle tisser både i bukserne om dagen og tisser i sengen om natten. Det vi hører ofte fra de her børn, det er, at de ikke går regelmæssigt på toilettet. De går og holder sig. Og specielt hos skolebørn, der er det sådan, at der fortæller de, at de kommer ikke på toilettet, fordi at skoletoiletterne er så ulækre. Nogle fortæller, at det er fordi, at dørene ikke kan låses. Nogle fortæller, at de simpelthen er for beskidte. Og så skoletoiletternes forhold er et problem for nogle af de her børn. Det tror jeg ikke, der er nogen tvivl om. Vi hører det simpelthen, ja, om ikke hver gang, men næsten hver gang, hører vi, at der er dårlige forhold på skolerne. Vi har mange børn, der fortæller, at de har overhovedet ikke været på toilet i hele skoletiden. Fra morgenen og så til langt ud på eftermiddagen. Og det ved vi, at det er uhensigtsmæssigt for en blære. Den kan godt lide at have regelmæssighed og tømme sig med jævne mellemrum. Og hvis man går og holder sig, så øger man ligesom muskulaturen i ens lukkeapparat, så den bliver vældig overtrænet, om man kan sige det på den måde. Jamen, det her det er så den kode, der kommer ud, når barnet laver sådan en vandvandsundersøgelse. Og det man kan se her, det er, at hastigheden af strålen, når barnet tisser, svinger op og ned. I stedet for at det kommer ud i en portion, så er det kommet ud i mange portioner her, og barnet har knyttet sammen, sådan at der næsten ingen tis kommer ud. Det kan man se på de her dyk, der kommer i kogen. Og det er en rigtig uhensigtsmæssig måde at tisse på. At hvis man har et barn, der har problemer med utæthed for urin, så vil det være rigtig fornuftigt at spørge lidt ind til, hvordan det her barn det tisser, altså hvor tit det tisser, og om det går og holder sig. Man kan også godt stille sådan lidt diagnosen af det her med at have sådan en afbrudt vandladning ved at lytte lidt til strålen. Normalt kommer strålen sådan i en portion, og så er det overstået hurtigt. Hvis man kan høre, at det kommer i små skvæt, og det tager lang tid, så antyder det, at der er et problem med vandladningen. Og så synes jeg, at man skulle tage et snak med barnet om at prøve at se at komme afsted hver anden, tredje time. Nogle forældre tager også fat i skolen. Altså de snakker med lærerne og skolelederne osv. om de kan få forbedret de her skoletoiletforhold. Og nogle børn får lov til at bruge et andet toilet. I hvert fald i den periode, der skal til for barnet for at styre på det igen. Når vi behandler børn med utæthed for urin, så fortæller vi dem, at de skal tisse regelmæssigt hver anden, tredje time. Vi ved, at over halvdelen af børn bliver tørre bare på den simple behandling.